Her viser vi vores indkøbsvogn med stor rummelig taske og store hjul. Indkøbsvognens taske åbnes med en lynlås, og når flappen foldes op, er der en god adgang til den store rummelige taske, som kan rumme hele 56 liter. På siderne af tasken er der forskellige lommer. Lommerne kan fx bruges til en paraply eller en avis. Bag på tasken er der en lille lynlåslomme, hvor du fx kan have nøgler, telefon eller dine briller liggende. Der er også et lille net på siden af tasken. Inde i taskens store rum er der et termoisoleret rum. Her kan du have dine køle- og frostvarer liggende på vej hjem fra supermarkedet. Vinklen på håndtaget kan nemt reguleres. Du trykker ind på de 2 små knapper i siden, og herefter kan håndtaget køres op eller ned til den ønskede højde. Hjulene er store og har en diameter på 21 cm. Det gør, at vognen kører godt på de fleste overflader. Desuden er der 2 små skærme, så du undgår at få stænk fra vejen op på dine bukser.